Ærede minister, kære alle gæster, lidt utraditionelt vil jeg sætte rammerne for denne tale med et gammelt citat af Steve Jobs. Here's to the crazy ones. The misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in the square holes. The ones who see things differently. They are not fond of rules. You can quote them, glorify them, willify them, but the only thing you can't do is ignore them, because they change things. They push the human race forward. And while some may see crazy, we see genius. Because the ones who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Med sine 91 år indtager Aarhus Universitet både som forskning, men i særdeleshed som uddannelsesinstitution, en vigtig rolle i at skabe disse skøre, oprørske og rebelske mennesker, eller i hvert fald som minimum sætte rammerne til dem. Vi lever i et land med reelt kun ét råstof. Fedt. Men heldigvis det fedt placeret øverst på os alle i form af vores hjerne. Jo, vist nok har vi vinden til tider meget af den. Men vi profiterer egentlig kun af den, grundet den viden, der ligger i vores hjerne. Og ligesom alle andre råstoffer her på jorden, så skal også hjernen bearbejdes for at nå sin sande værdi. Men modsat kul og olie, så er det ikke hård industri, der skal til. Nej, tværtimod. Hjernen, den skal kildes. Den skal stimuleres. Ja, den skal generelt respekteres for det, den er. Den skal stimuleres, så den vokser, og så mærkelige tanker vokser i den. Men hvordan får vi den til at vokse? Først og fremmest kræver det plads. Det kræver plads til at være anderledes. Det kræver plads til at gøre nyt, og det kræver plads til at fejle i processen. Ja, et næsten lille kliché-ordsprog siger, du lærer ikke af dine succeser, men af dine fejl. Derfor er pladsen til at fejle måske også den vigtigste af de tre førnævnte. For det er når det bliver acceptabelt at fejle, ikke at gå den lige vej, ikke gøre det på normeret tid, ja ikke gøre som sidemanden, ja der opstår mulighederne for at vi kan lære, og det er uagtet om det er gennem succesen, eller det er nogen vi kalder fiaskoen. Og det kan være mange steder, det kan være fejl i dine studier, det kan være fejl i vejen du går, der er masser af steder hvor man tænker det kan gå galt. For mig startede den gale vej, ja nok egentlig før, men alligevel først rigtigt i januar 2016, da jeg startede på medicinstudiet på Aarhus Universitet. En drømuddannelse for mange. Det samme tænkte jeg da selv. Årene jeg havde sagt, at jeg skulle læse til læge, kunne ikke tælles på én hånd. Men som tiden gik, begyndte jeg at bruge mere tid på at studere nye uddannelser på uddannelsesguiden.dk, i stedet for pensumlisten til den makroskopiske eksamen, der ventede forude. Ja, det stod nok klart, at jeg ikke var havnen på den ellers så berømte rette hylde. Men jeg havde så heldigvis brugt min læseferie på at kigge på andre uddannelser i stedet for pensumliste, så der var en plan. Jeg skiftede til diplomingeniør i maskinteknik, hvor man stadigvæk finder mig den dag i dag, i gang med mit 5. semester. Og selvom jeg dengang i 2017 tænkte, det var et nederlag. Uddannelsen, jeg havde talt om i så mange år, var ikke den rette. Ja, så var den beslutning om at skifte den helt rigtige. For dengang stod jeg på en vej, jeg egentlig ikke brød mig om, men der var et klart mål. Jeg skulle blive læge. Der står jeg i dag på en vej, jeg synes rigtig godt om, men jeg har ingen idé om, hvor den skal føre hen. Men om ikke andet har den da i hvert fald ført mig til denne tale i dag. Så hvor jeg før dukkede op, fordi der var en pensumliste, dukker jeg i dag op, fordi jeg er nysgerrig, fordi jeg har lyst, og fordi jeg er klar til at blive forundret. Og det skal ikke lyde som om, at min beslutning om at læse medicin var en fejl. Jeg elskede det ene år, jeg havde der. Og det lærte mig mindst lige så meget om mig selv. Ved at droppe ud, gå væk fra den vej, der egentlig var planlagt. Søge uden for de rammer, jeg havde sat for mig selv. Men derudover lærte dem også meget om, at de forventninger, man tror, folk har til en, jo nok egentlig ikke er så store, så du kan nemt gå uden for disse veje. Og når jeg står her i dag,
og ser tilbage på mit valg om at starte på medicin, ja, så er der jo nok primært én årsag, jeg havde for travlt. For travlt med at komme videre. For travlt med, at jeg skulle blive til noget. Ja, for travlt med, at jeg egentlig ikke bare måtte gå i stå. Men havde jeg dengang stoppet op, mærket efter i mig selv, ja, så kunne jeg jo nok godt se, der skulle være lidt mere matematik og fysik. Der skulle være nogle ting, man godt måtte pille lidt ved, og tingene må nok også gerne gå i stykker, og det ser de ikke så godt på i medicinens verden. Så når jeg står her i dag, i de gule mure, så kan jeg også have en drøm om et utopisk universitet. Ja, nogen vil kalde mig ung og naiv, men jeg vil skifte gule, så flotte mursten ud med to lag af lyst og tid. Mit utopiske universitet er et universitet, hvor der er tid til, at de studerende ikke skal bekymre sig om karakterer, så de derfor ikke dukker op for pensumlister, men fordi vi har en statslig institution, hvor vi er så privilegeret, at vi kan blive forundret helt gratis på daglig basis, hvor vi kan få lov til at komme og blive klogere, og vi kan få lov til at hjælpe med at generere viden til vores samfund. Og det bliver derfor heller ikke fluebenene på pensumlisten, der er afgørende for, hvornår den studerende er færdig, men hvornår den studerende føler, at nu går der simpelthen for lang tid imellem, at denne bliver forundret. Fordi der får det enkle individ ansvaret for selv at søge videre. Og det stiller et spørgsmål, og det er et spørgsmål om, hvilke forpligtelser vi så sætter til os selv. Men det er ikke så langt væk, at vi skal huske at kigge på de forpligtelser, vi sætter over for os selv. Fordi husker vi at trække vejret, stoppe op, mærke efter i os selv, nogle gange tage tingene i det tempo, vi selv havde planlagt, eller nødvendigvis ikke havde planlagt det i, ja, så hjælper vi med at sætte rammerne for at kunne blive et skørt menneske. Og det var hele præmissen. Mit navn er Lasse Louis Svendsen, formand for Rådet for Ingeniørstuderende. Tak for jeres opmærksomhed.